Hej og velkommen til Iron & Ings YouTube-kanal. I dag der skal I lige se, hvordan det fungerer, når man skal tatoveres. Og jeg hedder Johan. Jeg er også for fodboldidioterne, jeg er også på E-Superligaen. Jeg laver alle mulige ting. Men i dag der handler det altså om tatoveringer, og derfor tænker jeg bare, at vi skal se, hvordan dagen forløber sig. Når du kommer ind, så er det første, du skal, det er at melde din ankomst, og så får du at vide, hvad der skal ske. Når man så lige er blevet tjekket ind, så sidder man så herover eller i sofa-arealerne, og så venter man egentlig bare på, at der kommer nogen og spørger, om man har noget at drikke. Ja, det gør der fandme. Og det er jo næsten ikke opstillet lige nu. Normalt så er det sådan lidt mere flydende. Monster Mew. Og det er klasse. Ingen kalorier. Så kan han forme mig fattig som mig. Drik med god samvittighed. Når man så sidder og venter, så kommer ens kunstner, og så sidder man lige og snakker om designet og størrelsen på det, om han synes, der skal laves nogle ændringer. Og her synes jeg personligt, det er meget vigtigt, at man lytter til, hvad han siger, fordi det er ligesom ham, der er eksperten. Så selvom det kan være svært at give slip, så synes jeg i hvert fald, det er vigtigt, at man husker at lytte til, hvad han har at sige, fordi han har gjort det rigtig mange gange før, og han ved præcis, hvordan det skal være i forhold til placering og størrelse. Og jeg sagde, hvis vi på et tidspunkt ramte 50.000 på enten Instagram eller på vores YouTube-kanal, så vil jeg få en messetatuering. Så det, der skal ske i dag, kommer faktisk til at tage 2 dage, højst sandsynligt, og der kommer også til at være mere på, så i princippet kommer jeg til at dedikere hele armen til Barcelona. Og det er meget, der skal stå for det hele. Det er en lang proces, så vi starter lige med overarmen. Som I kan se, så er vi godt i gang. Jeg tror, han har fået hals og krave, uden jeg lige selv kan se det ordentligt. Og jeg har sagt det her før på min egen kanal, min gamle kanal. Smerten er egentlig ikke så slem, når han stikker. Men det, jeg ikke kan lide, det er det her lille stykke papir, han sidder med her. Når han lige kører det hen over noget, han har kørt i med nålen. Det er ikke så rart. Men ja, 2-3 timer inden, og vi kører på i 5 timer endnu. Og så som sagt også i morgen, og lige nu er det Messi. Så kommer der også noget Barcelona-logo. Og måske kommer der også noget ekstra, men det må vi lige se på et senere tid. Vi har været i gang i 3-4 timer nu her, og så er Manu, han var så sød at spørge mig, om vi lige skulle have noget mad. Og sådan er det altid, når man har de her lidt længere sessioner her, så så man lige får lidt mad, så man kan få noget energi, så det er lidt nemmere at holde alle de her timer ud med tatovering. Og det er rigtig hyggeligt, når man sidder sammen med folk, der kun snakker spansk. Og sidder og synger Justin Bieber til mig. Men vi får spist færdigt, og så er nu bliver tatoveret igen. Så er vi kommet om på maven og ligge. Jeg ved faktisk ikke, hvor lang tid der er gået nu. Jeg tror, vi er klokken 14, startede klokken 9. Mange timer henne, og mange, stadig mange timer i dag. Og dejligt at kunne ligge lidt ned, fordi du kan ligge og se gode videoer. Han er dygtig, Manu. Du er dygtig. Yeah, dygtig. Well, that means that I'm fucking awesome. Yeah, I don't know. It's fucking awesome. Dygtig is fucking awesome. Can you come a little closer to me? Not like that, you know. Yeah. This? Meget behagelig stilling. Whoa. Det er jo derfor, man har klassisk headset. Yeah. No, if I got the earplugs, wireless, it would fall down. No. AirPods hedder det. No, they can't. No, the phone. My phone got saved because of this genius technology. Det er dag 2, og Jakob han tog hjem klokken 4, eller ud at køre. Og jeg troede måske, vi blev ved til klokken 5, men Manu han var crazy. Og vi endte med at være i gang i 12 timer. Så vi er faktisk færdige med den tatovering, som... Nu hiver jeg den der af. Med den tatovering, som I så i går. Nå, man kan slet ikke høre den. Bare tage den af og holde den hånd. Kan man høre noget? Ja. Okay. Nej, men vi blev færdige. Og den er lidt øm. Lidt meget øm. Men der er han. Og så Barcelona op over. Og det ser måske lidt voldsomt ud nu. Men det skal bare lige falde til ro. Og jeg har jo en hel tid i dag også. Så der skal jeg lave noget andet. Jeg har fået min handske på nu for at beskytte tatoveringen. Og normalt så vil jeg så gå herhen og sige hej Sille, jeg vil gerne betale. Kan du give en god pris? Hun siger, der er ikke så meget at gøre. Det koster, hvad det koster, fordi du har fået en dygtig tatovør. Og så betaler man. Men jeg klarede det i går, og derfor så skal jeg faktisk heldigvis ikke ud med punkten i dag. Men det var alt for den her video her. Og jeg håber, I har nyttet at se med. Og der kommer snart endnu en video, hvor man kommer igennem nogle af mine tatoveringer og nogle lidt skøre historier. Noget med, at jeg havner ude i junglen, og der er en mand, der rører lidt for meget pot, og ja,
glæd jer til den video, og så er ikke meget mere at sige end hygge jer.